Kom så, Jan. Det bliver fandme nok fint nok. Skal jeg hoppe nu? Jeps. Altså, hvad fanden er det, du? Du skulle da heller ikke hoppe op i luften. Jambo, jeg ser mig et underligt. Nu kommer jeg og plukker. Giv nu slip. Ja, det er så. Her nu. Det er klart, man kan bare stå om på den uden at gå i stykker. Man skal fandme smække til. Kommer fremad. Smager. Helvede. Kommer fremad her, bro. Kigger du her? Hvem ryger? Jeg gider ikke leve den her rædfulde verden mere. Hvad så? Ja. Ved du, hvad for en dag det er i dag? Nej, det gør jeg vist Det er ikke. min fødselsdag. Og jeg bliver 28. Til publikum. Adgangen til denne private... For sækken, så må vi sgu ikke være derovre.